Ja, lige nu sidder vi bare og venter på, Albert. Hvad så, brødrene, mand? Er vi der? Så kunne vi være der, kunne vi det, drengene og Vinnie. I dag der sidder vi simpelthen sammen med mine yndlingsvenner igen. Hvis I ikke har set vores seneste video, vi har lavet, så hop ind og tjek den. Der lavede vi alle mulige vilde challenges og gang i den. Og der var nogen, der blev lidt uvenner, men sådan kan det gå. Er du forstået eller hvad? Men i dag der skal vi simpelthen sidde og hygge, fordi I har jo som sagt lavet en film sammen med Regner Græsten. Film, den hedder simpelthen Kidnapning, som der kommer ud den 13. juli. Yes. Det er en mega fed film, jeg har set den, og prøv at høre, nice, nice film. Og vi har Anders med i dag. Skal du sige noget, Anders? Kan vi lige råbe bue af ham? Hvad er det, jeg skal sige? Du skal sgu da sige noget sjovt. Alfred Abekat. Så har vi Bertram med. Lad os så røvhuller. Og så har vi Albert Dyrlund med. Så har vi Oscar. Hvad så? Og så har vi Vinnie. Altid skønne Vinnie. Det hedder Peter Plys ikke Vinnie på engelsk? Tror jeg. Jo. Nej. Jo. Nej. I er jo kommet hele vejen fra alle mulige mærkelige lande. Over til mig, fordi vi skal lave en hyggevideo. Danmark. Er I da, Danmark altså? Ja. Fordi vi skal hygge og lave noget meget spændende i dag. Nej, det er dyre end en del. Prøv at høre, unger, der er simpelthen for varmt her. I må godt smide jakkerne hos mig. Men vi har simpelthen en nyhed til jer derude. I kan simpelthen blive skuespiller i den næste Regner Græsten film. Alt I skal gøre, det er, at du går ind på Musical.ly, så søger du hashtag kidnapning, og så kommer der 4 videofilm, som I har lavet, hvor du skal prøve at mime til deres videofilm og lægge den op. Og så kan du være med i den næste film. Ja. Ja. Fordi yes. Hvem vil ikke være skuespiller? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem der ikke vil være skuespiller. Nå. Og som I kan se, så sidder vi faktisk på en mega fed location. Vi sidder her ved... Det er min fars værksted. Det er det dejlige skur. Han sidder lige og arbejder deromme. Det er dejligt, man har far. Ej, det er ikke min far. Er du der? Hvem er du? Skal vi simpelthen ikke prøve at lave en musical? Jo. Det kan du se, det er min bror Bertram. Hvor mange år jeg er? Hvor gammel tror du, jeg er? 20. Fuck, hvor er det vildt, mand! Jeg laver lige den her alene, så hvis I bare lægger på gulvet der bag. Elsker at have en sofa alene. Ja, vi skal ikke kigge, for nu laver jeg lige en musical.ly. Går vi bare ind her. Post video. Vi er klar til den, mand. Altså, det her synes jeg er okay. Shh. Jeg var lige lidt for langsom. Shh, hvad er det, I laver nu, mand? Det er ikke langt, det er heavy. Unger, kom, I skal tjekke min musical.ly. Altså, det her synes jeg er okay. Shh, ja, mand. Selvsyn fed. Glam det heldig. Men I kan simpelthen gøre ligesom mig og filme jer selv og prøve at lave en af de her scener for filmen. I kan tjekke ned i beskrivelsen, der står det hele. Kan vi få ham ud? Tag ham lige. Altså jeg kan ikke. Kom tilbage, mand. Nej, han skal ikke tilbage. Kom nu, du kender godt Gangnam Style. Ja, fedt bare stå der. Så er hele familien her. Hallo. Du er ikke det her familie. Det er fedt, og Albert, prøv lige at slappe af. I har taget et mega fedt spil med til mig. Ja. Ja. Altså, hvem tror du, det er? Harry altså, det Potter, er, eller prøv, det er Harry. Du kan ikke bare knips, og så kommer tingene. Det kan jeg da. Tjek det ud. Det er Harry Potter, det der. Du er Harry Potter, eller hvad? Wow. Er vi klar til at prøve det at spille, unger? Ja. Flappy Mask. Lad os komme i gang. Kan du være stille, når så spiller, mand? Lort, mand! Nej, lad nu de andre, ved du hvad? Du hedder sgu da Anders. Andersine, Andersen og Rikra. Jeg vil gerne prøve, jeg har ikke prøvet endnu. Men hallo unger på, jeg tænker, at det der, det er grineren, men I... Altså prøv at høre, det er svært det at spille, men det er også grineren. De har lavet nogle flere spil nede i beskrivelsen, som I kan tjekke. Og så får du den væk. Hold da op, mand! Ja. Hvor lad det? Jeg lavede en musical i før, der var rigtig sjov, grineren. Alle elsker mig, hvem elsker mig ikke? Præcis. Så skal vi lave en sammen nu? Ja, det skal. Ja. Hvor meget har I stjålet i hele jeres liv? Altså, jeg tror, at Bertram har stjålet mest. Han stjal sådan halvdelen af Netto. Har jeg aldrig stjålet noget, faktisk. I er sådan nogle små gribe. Er I seriøse? Ja. Er det dig? Hvem har taget min pung? Det er min, når jeg er seriøs, det der. Hvem har taget min pung? Er det dig, eller hvad? Hvad er det, du laver der, mand? Du har sgu da taget min pung. Hvad laver du? Jeg vidste ikke, du var der. Altså, her skal vi sidde og være familie og sidde og være venner. Og så stjæler I fra mig, mand. Altså, er det fordi, I mangler penge? Altså, vil I have en is, eller hvad? Ja. Far? Jeg tænker simpelthen, at vi skal videre med musical konkurrence. Nu laver vi en ny en. Kan jeg ikke komme i spjældet? Niks. Vi må være lavere. Hvorfor er der ikke nogen, der fortalte mig det? Jeg har spildt 8 år af mit liv. Der er ingen af jer, Dorot. Hvem siger det? Det vil du sige. Ingen af jer, Dorot. Kom ind, Laura. Så I ikke kan komme i spjældet. Hallo. I nakker først min punkt, og nu tager I kraftedeme også al opmærksomheden. Se, I kan komme i spjældet.
Prøv at høre, hey, det er faktisk real det her. I har været tavlige over for Anders. I har, og I kan se, at Anders er så ked af det, mand. Det er dig, der har været tavlige over for ham. Vi har... Rihanna, du har faktisk smidt os ud. Jeg tror faktisk, det er din tur til lige. Far, er du derinde? Er det dig, far? Prøv at høre, der er gode nyheder. Hvad så? Min far er væk. Har I lavet den? Ja. Hvorfor er det bare Anders, der kun er med i den her? Ja, det er rent nok. Altså i filmen, der går det jo ud på, at de faktisk skal til sådan en fastelavnsfest. Og der kører I sådan en kæmpe limo. Mm-hmm. Hvem betaler for den? Er det dig? Er det dig, der giver limo? Ja, det... Fordi så vil jeg gerne... Kan du lige... Så skal jeg have limo. Sådan der. Nu er du et spøgelse, og du er... Skal vi lege? Skal vi lave fastelavnsfest nu? Yay, nu er vi til fastelavnsfest. Boller i min mave. Men vennerne. Og Vinnie, vi har haft det. Så sjovt! Vi slutter simpelthen af herfra. Jeg har hygget mig sammen med mine venner. Pas på, fordi de stjæler. Yep. Jo, når vi stjæler aldrig mere. Husk at gå ind og lave den musicale konkurrence, fordi jeg går i hvert fald også ind og liker nogle af jeres musicale stande, så gå lige ind og lav det. Film den er premiere den 13. juli. Det kan godt være, at jeg lige skal ind og se den igen. Ja. Vi har også lavet en anden video, som I skal gå ind og tjekke. Og vennerne her har simpelthen også en YouTube-kanal, hvor der sker sjove challenges. Ja. Og vi ind og tjekke noget kidnapning. Prøv at høre, der er linken til alt nede i beskrivelsen, så gør hvad der står nede i beskrivelsen. Skal slutte af og lige lave en lille tur. Ja. Ja, lad os gøre det. Husk at like. Hey, ja, du.